værste jeg prøvede det, eller ikke værste, men mærkeligste jeg prøvede det, jeg fik en bøde for at snakke i mobiltelefon, mens jeg kørte på cykel. Det vidste jeg ikke, man ikke måtte, men det måtte man altså ikke. Jeg kommer kørende, pattestiv, på cykel, midt om natten, jeg har ikke lys på, så får jeg en bøde for at snakke i mobiltelefon. Altså, okay, altså hvor meget fart har man lige på, når man kører på cykel, ikke? Sådan, hvis man overser en lastbil, og det har fatale konsekvenser for andre end en selv, vel? Ej, det er meget sjovt, så siger jeg sgu til ham, ej for sat, nej, hvad er det da, jeg har gjort her? Okay, nej, det bliver aldrig til en lastbil igen, det kan jeg da godt se. Men jeg kommer og kører det. Ud foran mig springer en parodi på en jysk betjent, altså det der, hvor virkeligheden den bare overgår fantasien, med sådan, hey, nu der! Ned af den cykel! Ned af den cykel, blev der sagt. Yes, prøv at høre! Er du godt klar over, at det er ulovligt at snakke i mobiltelefon og køre på cykel samtidig? Jeg er lige på 2 minutter. Er du godt klar over, hvor grimt dit overskæg det er? Synes jeg egentlig, din kæreste burde have sagt til dig. Men han er måske den stille type. Så er jeg igen. Bang! Bøde lige der.